Velkommen til AmperXD her og en ny video. Åh, Philip, det her det skal være en lille drukhistorie, jeg fortæller dig om i går. For satan, jeg havde en vild nat i går. Og det skal lige sige, at jeg er stadig rimelig bagstiv. For jeg der ikke ved, hvad bagstiv betyder. Det betyder, når jeg har drukket så meget hele natten, at når man vågner op igen næste morgen, at man stadig er stiv. Altså alkoholen ikke er gået væk fra ens krop. Så og vi kører noget her, noget Battlefield 1 med den nye DLC, You Shall Not Pass. Der er masser af nye lækre våben. Som I kan se, ja, der er i hvert fald noget, jeg skal have unlocket her. Er der ikke nogen sniper? Medic, hvad er der til der? Hvad med scout? Ja, jamen de er sgu. Okay, lad os komme i gang med drukken. Det startede med, at Cornelius, min gode ven, han kommer hjem til mig her 6:30, ikke? Fuck, har jeg alle... måske lige... Og det var meget chilleren, ikke? Og sådan noget. Vi skulle så sidde her hjemme til 21, og vi så skulle videre til noget, der hedder Ungdomsklub UK, inde i nabobyen. Så det var meget chilleren. Og så kom min ven Patrick og William, og så kom de her, vores værelse, det var bare totalt rumkoget. Og så lige pludselig kom en, der hedder Mira, og det var også meget chilleren. Og så sad vi og drak, og det skal lige sige, jeg havde altså købt en absolut vodka der på det tidspunkt. Og det er fandme godt med noget vodka med iste i. Og så skete det. Hvad fanden skete der så? Jo, så senere, så havde jeg sad sådan en time og godt drukket og været okay stiv på det tidspunkt. Så kommer en, der hedder Tasha, og hendes veninde fra Jylland, tror jeg det var, hun kom fra. Jeg kan sgu ikke huske det. Det hele sejler rundt lige for mig lige nu. Jo. Satan. Og så skulle vi jo ind i byen der, ikke? Så vi tog med bussen der, og det var jo fucking epic. Fordi der, når man kommer ind i den der UK-bus, det er alle lynge, det er alle sådan små børn, 8. klasse og 7. og alt sådan noget pis. Og bare ikke må drikke, men de gør det alligevel, de er totalt crime riders og sådan noget, ikke? Og så kommer man ind, så er der bare fest og glade hatte, og, men så, og det var super nice, ikke? Og så går vi rundt og hilser på alle, og jeg går rundt med sådan en ordentlig swag med min cap, og nogen af jer måske har set på livestream eller sådan noget, og mine gulddrengbriller der, og en flaske vodka, og en smøg i munden. Ja. Og så kørte vi der. Der var vi alle sammen stive på det tidspunkt, ikke? Og så gik vi med dem. Oh, fuck. Og så gik vi med dem derhen. Og så møder vi en eller anden, der hedder... En af Miras venner, der hedder Mathias. Der har en cykel, der hedder Ribena eller sådan noget. Jeg kan sgu ikke huske det. Og han var meget offensiv overfor, at man skulle røre Ribena. Det skulle man kraftedeme ikke gøre. Og det var sindssygt, så blev man slagtet. Og jeg blev meget god venner med ham, drak med ham og... Han fik noget snus, og han, det var meget sjovt. Så det var chillen nok. Og så kom jeg til at røre hans Ribena, eller hvad fuck cyklen hed. Og så fik jeg bare en flad. Altså, jeg stjal den nærmest, og fik jeg bare BOOM tilbage, ikke? Men det var fint nok, han var chillen nok, så blev vi gode venner, ikke? Og fuck, mand. Fuck, jeg kan slet ikke. Åh, fuck. Og så var mig og Cornelius der, vi stod, og Patrick, og så mødte vi også en, der Mikkel, vi stod og dampede løse. Men ven Marius, det var sgu da også rigtigt, han kom også. Lige pludselig, jeg ved ikke, hvor fuck han kom fra. Han var der bare. Nå jo, det skal også sige, hele min pung er blevet stjålet, så jeg har ikke noget rejsekort, ikke noget kreditkort, ingenting lige nu, det er fuck nederen. Men så var vi derinde, og normalt plejer vi at gøre, vi plejer at tage derind, og så når venter vi på, alle de små børn går ind til det der UK, det skal lige ind til UK, hvor man ikke drikker eller noget, det er fuck nederen. Står bare 200 mennesker danser, det er fucking kedeligt. Men så derind til det der UK, så venter vi på alle de der børn, der gik ind, ikke? Og så det vi gør, vi nasser bare alle mulige alkohol, fordi de gemmer det i buskene og sådan noget derude. Hold kæft, mand, skål. Men det så, der er sådan noget, der hedder... Fuck, det duftede af bajer, det der fucking... DP, mand. Men så sådan, vi har sådan noget, der hedder social skolepoliti i vores kommune og sådan noget, SSP. Så kom han over til os og sagde, det skulle vi ikke, og I skulle bare skride, og han var lidt sur, vi skulle bare fuck af og sådan noget, så vi prøvede bare at være nice over for dem, ikke? Altså. Og så skred vi fandt så nogle bajer og sådan noget på vejen, der lige, fordi vi gjorde det alligevel, fordi vi er så crime. Og så kørte vi hjem i bussen der. På det tidspunkt havde vi altså mistet hende der Tasha og hendes jyllandske veninde. Jeg ved ikke, hvor fuck de blev af. De var der bare ikke lige pludselig. Og så kørte vi hjem. Så fandt vi ud af en af mine venner, Jaser, ham min lille pizza muslimer ven, han holdt jo fest. Og så tog vi fandme hjem til ham. Og der var bare mere vodka, der var fucking Grey Goose. Og jeg begyndte jo bare at drikke og drikke og drikke DP og DP. Og jeg blev så stiv, og jeg fløj rundt, altså jeg var på coke 4-7, og det var fucking nice, ikke? Men, og så fløj rundt, og det var fucking fedt, og der var alle fra min gamle klasse, og ja, det var fucking fedt. Og så lige pludselig, der var jeg altså godt stiv på det tidspunkt, nu kommer det sjove, ikke? Lige pludselig skulle vi spille fucking beerpong, det var så strip beerpong, ikke? Og så skulle vi spille det, og så rammer vi tre af deres kopper, det skal lige, vi spillede mod fire piger, og vi var to drenge og en pige, ikke? Så, og så spillede vi mod dem, og så rammer de nogle af vores, og så smider jeg kraften med trøjen. Og de havde også smidt trøjen, og lige pludselig, så rammer de en til, hold kæft, men det var totalt fuck. Vi havde alle sammen smidt tøjet,
Og så var det over, og så lige blevet skudt af pisse med en, der hedder Niller, og jeg havde ikke noget tøj på det så på. Så går vi ud og pisser. Han fucking pissede sig selv i ansigtet. Altså, hvad fuck sker der? Fordi han gik imens han pissede. Sådan fucking ulækkert. Det ender, det var bare fucking fedt. Så blev jeg sat dark på, og jeg fløj rundt igen, altså. Det, der var jeg altså stiv. Jo, og så var der en, der hed Niklas Perl. Fuck, det er sådan en lille bitte 8. klasse, fordi jeg er jo 2 meter høj. Kan man måske 1,60 eller sådan noget. Hvor jeg bare tager og flyver ham rundt. Jeg tager bare i benene, og så holder jeg ham bare sådan på hovedet. Og jeg kunne bare ikke lide, at fuck. Og jeg var bare sådan, gud. Ej, jeg var også selv med på den, så det var ret sikkert, fordi han flabede over for mig. Og der fucking griner ham, fuck jeg bare rundt med. Og så da mig kunne jo ske hjem, der var klokken 3 eller sådan noget. Så det, vi skal hjem, så kommer vi her hjem. Og jeg fucking stiv. Altså hvis nogen af jer har mig på Snapchat, så kan I se bare. Altså jeg kan lige prøve at sætte nogle klip ind over her, hvad fuck jeg har lavet, jeg ved det ikke, altså. Ej, jeg har virkelig så. Men ja, så det der, så er sket det jo. Og så kommer Mike Cornelius herhjemme, og jeg går i gulvet lige med det sammen, når vi kommer ind. Altså jeg vælter rundt, jeg lægger mig til at sove. Og så en time efter, så vågner jeg. Og så løber jeg bare ud på toilettet, og så ser du bare ørler jeg bare ud over det hele, mand. Og det var ikke engang, det var sådan noget vodka med DP-ørl. Til jer, der ikke ved, hvad DP er, det er dansk pilsner. Og det er sådan noget fucking ulækkert ørl, ikke? Og så kommer det bare op, og det var fucking ulækkert. Fucking ulækkert, ikke? Jeg har det bare fucking dårligt på det tidspunkt. Og så vågner jeg, så falder jeg i søvn. Altså, det er helt snorig rundt, hvis nogen af jer har prøvet at være så stive. Nu ved jeg ikke lige, hvor gammel mit publikum er, men altså, jeg ved, at det tror jeg er altså, turned, ikke? Men det er fucked up. Man ligger bare gynger rundt i en seng, og man kan bare slet ikke. Man skal bare bike sig 4-7, og det er ret ubehageligt, men det er fandme også sjovt. Vågner vi op næste morgen, og mine forældre er der ikke. Jeg var bare sådan, what the fuck, hvor er de? For det var de i Sillebroen. Så var Mike Cornelius bare sådan, fuck yeah, man. Og så skulle vi kraftedme lave lækker morgenmad. Og det skal fandme lige siges på det der tidspunkt, ikke? Der var altså stadig fucking stiv der om morgenen, der jeg vågner. Så det var egentlig også okay. Og så vågner vi, og så laver vi lækker morgenmad, og nu sidder jeg her, og han er taget hjem, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med livet. Jeg er stadig fucked og bagstiv, så. Men det var lige 13 minutters drunk piss her, så det var meget sjovt, så I må have en god dag derude. Fortsæt god dag. Hej hej.